Hej, mit navn er Ulla Hjort Petersen. Jeg står nu her ved parlamentariet i Bruxelles, EU-parlamentariet i Bruxelles. Det gør jeg i dag, fordi at jeg er her for at undersøge, om EU i virkeligheden er den demokratiske institution, som de hævder at være. For at gøre dette har jeg spurgt min gode ven til råds, John Toft Gren Simonsen. Han er professor i EU-historie, og han har en masse kloge ting at fortælle jer. Hej, mit navn er John Toft Gren Simonsen, og vi skal snakke lidt om demokratiet i EU. Hvad betyder ordet demokrati egentlig? Jo, nu skal vi høre her. Ordet demokrati betyder i virkeligheden folkestyre. Men hvordan hænger folkestyre og EU så sammen? Fordi EU er da noget, der er langt væk fra den danske befolkning. Er det ikke det? Geografisk set, jo, så ligger EU rigtig langt væk fra den danske befolkning. Fordi EU har et hovedkvarter i Strasbourg og et i Bruxelles. Men det er slet ikke det, vi skal tale om i dag. Vi skal nemlig snakke om magtens tredeling. Magtens tredeling er noget, man bruger for at sikre, at demokrati er et fair demokrati. EU er nemlig delt op i den lovgivende magt, som består af ministerrådet og parlamentet. Og den udøvende magt, som består af kommissionen, og sidst men ikke mindst den dømmende magt, som består af domstolen. Ministerrådet er valgt af regeringen, men parlamentet er valgt af befolkningen. Og det er det, der er nemlig rigtig interessant i denne sammenhæng, hvor vi snakker om demokrati og folkestyre. I parlamentet sidder der 751 parlamentarikere, og 13 af dem er altså danske og valgt af den danske befolkning. Og de skal derfor repræsentere vores interesser. Den magt er kommissionen her, og det er dem, der har initiativretten til lovforslagene. Det er i virkeligheden dem, der bestemmer, hvilke lovforslag ministerrådet og parlamentet får lov til at stemme ja eller nej til. Men for at lovforslag kan komme igennem, skal ministerrådet og parlamentet begge stemme ja. Domstolene her er dem, der sikrer, at alt går, som det skal. De er i virkeligheden en slags vagthunde, og de dømmer i de sager, hvor der er uenighed om et land har handlet lovligt eller ulovligt i forhold til EU's lovgivning. Ikke nok med, at jeg har snakket med John, så har jeg også snakket med 2 kvindelige parlamentarikere, som er lidt tættere på hverdagen her i EU. Og her er, hvad de har at sige om EU som en demokratisk institution. Altså jeg vil sige, formelt set, formelt defineret må man vel kalde EU demokratisk. Men jeg synes ikke, det lever op til særlig mange demokratiske sådan en tanke om, hvordan demokrati burde være. Altså det er virkelig det der med nærdemokrati igen. Hvis vi har en idé om, at demokrati er noget, hvor vi har dialog, hvor befolkningen har indflydelse på beslutningerne, så synes jeg ikke, man kan påstå, at befolkningen har nævneværdigt meget indflydelse på de beslutninger, vi træffer i parlamentet. Altså for det første, så de 2.000 afstemninger, jeg havde i foråret, måske hørte I om en af dem, resten af dem hørte I ikke om. Det vil sige, at I havde ikke en chance for på nogen måde at have en eller anden form for indflydelse, eller rejse et flag, hvis der ligesom var et eller andet, der var vigtigt for jer. Eller indgå i en politisk diskussion om, eller dialog om, hvilken vej verden skal flytte sig, eller Danmark skal flytte sig. Jeg synes, I har meget indflydelse, hvis I gider. Altså, du kan sige for langt. Hvad betyder for langt? Altså, det er 1,5 milliard mennesker. Vi skal have 28 lande til at fungere sammen, og så videre. Jeg mener, selvfølgelig er det lettere at sidde i menighedsrådet, hvor ingen af dem er flertalssprog. Og jeg mener, for langt. Der er under valgkampen her, oplevede jeg jo, at man kan komme meget tæt på os. Og vi sidder, fordi hvis vi sidder i brugbare grupper, så kan man hurtigt få kontakt også med dem, der sidder og arbejder med arbejdsmarkedstingene, med økonomitingene osv. Jeg ved ikke, hvad hun mener med for langt. Det kan tage lidt tid med en vedtagelsesproces. Jeg forstår simpelthen ikke, altså helt ærligt. Jeg har jo hørt retorikken, jeg kender den, vi har selv vokset op i det. Om EU er en demokratisk institution, er der mange delte meninger om. Og hver borger må derfor vælge for sig selv. Og er det i virkeligheden ikke det, demokrati går ud på? At alle har noget at skulle have sagt.
jeg, Ulla Hjort Petersen, takker hermed af herfra parlamentet i Bruxelles. Mange tak.